Flexchauffør, du der kører syge mennesker frem og tilbage, du der henter børn, bringer ældre til behandling, du der arbejder i regn, sne og mørke og stadig smiler til kunden. Men hvad får du tilbage? Lange vagter, ingen pauser, ingen tillæg. Din krop gør ondt, dit familieliv forsvinder, og din chef siger, sådan er det bare. Men det er ikke okay. Det er aldrig okay. Derfor har vi lavet noget, en anonym WhatsApp-gruppe, kun for os flexchauffører. Du er 100% anonym. Ingen kan se dit navn. Ingen kan se din profil. Kun administrationen ved, du er der, og vi er også chauffører. Du kan bare kigge med. Det er her, vi deler det. Ingen tør sige højt. Det er her, vi planlægger. Det er her, vi står sammen, stille, men stærkt. Du finder linket i profilen eller i kommentaren under videoen. Klik. Kom ind. Vær med. I stilhed, men med ryggen rank. Sammen kan vi få vores basale rettigheder opfyldt. Pauser, ordentlig løn, respekt som mennesker. Hvis du nogensinde har siddet alene i bilen og tænkt, jeg kan ikke holde til det her meget længere, så ved du det allerede. Det her det er ikke bare en idé. Det er den eneste vej ud, og du er inviteret.